for os har skridtet ikke været så stort. Vi har været stolt sponsor for e-sport siden 18. Og da vi fik muligheden for os at udvide vores sponsorat til Superliga-holdet, lå det lige for. Det understøtter rigtig godt fiber, og at vi hører hjemme i området omkring Aarhus. Wow er jo sådan Aarhus-bound, kan man sige. Vi kommer ud af Aarhus, så vores hjemmebane er jo også Aarhus. Og så har vi jo også, hvad kan man sige, en målsætning om også at levere fiber, selvfølgelig også i området. Og vi knokler hver dag på at få leveret noget mere fiber og nogle flere tv-pakker. Så handler det selvfølgelig også rigtig meget om sponsoratet og få kigget på AGF, hvor vi må bare sige, at der er jo sådan nogle ting, der godt kan være noget imponerende i forhold til altså den her loyalitet og den her opbakning, der er til klubben og området i forhold til, at det kan gå op og ned, men vi er altså loyale i med- og modgang. Det er bare noget, vi har respekt for, uanset hvor vi sidder i landet. Det er så oplagt, fordi altså, det handler jo om sport. Det handler om fodbold, det handler om fællesskab. Så det oplever vi jo også rigtig meget i forhold til det, vi fokuserer rigtig meget på i WOW, som er vores tv-pakker. At det skaber jo bare noget fællesskab i forhold til at se en kamp. Om det er på skærmen, eller om det er på grønsværen. Det er jo et fællesskab, som vi gerne vil være en del af.